Goddag og velkommen til den store videnskabsquiz. I dag skal vi dyste på visdom og udelukkende visdom. Jeg er i dag i selskab med 3 af landets bedste forskergenier. Asger, Magnus og Mikkel. Og de er fremtidens store håb inden for bæredygtig energi og dermed verdens overlevelse. Hver forsker har valgt et remedie med deres yndlingsfrekvens, og denne vil de blæse i, når de kender svaret. Er I klar? Vi starter nu. Hvilken videnskab beskæftiger sig med is og gletsjere? Hvad siger du, Magnus? Økologi. Det er desværre forkert. Nu har du én farlig gift. Hvad er den mindste del af et grundstof, der besidder grundstoffets kemiske egenskaber? Asger. Et atom. Det er korrekt. Tredje spørgsmål. Hvad er den reciprokke værdi af tallet 4? Asger. Er svaret en fjerdedel? Ja, det er det. Asger har nu 2 point. Magnus har en dødelig gift, og du er slet ikke med endnu. Hvilken videnskab beskæftiger sig med vandets kredsløb på jorden? Asger. Er svaret vanologi? Hvis du bruger en anden betegnelse, er det hydrologi? Det er korrekt. Asger har nu 3 point. Hvad hedder måleenheden for elektrisk modstand? Nu har vi endelig Nick og David. Ohm. Det er korrekt. I hvilken vestjysk by blev verdens indtil da største vindmølle opført i midten af 1970'erne? Det er jo bæredygtigt. Mikkel. Esbjerg. Er det forkerte svar? Rigtige svar er Ulfborg. Den får nu natriumhydroxid. I hvilket år skrev Isaac Newton sit værk Principia? I hvilket år? I hvilket år? 1670. Er desværre heller ikke rigtigt. Det rigtige svar er 1687. Dermed kan vi kåre vores fremtids håb, videnskabsmand, fremtidens ud